Altså det der, det kunne være min mor. Ikke? 1976, højgravid. Ikke? Dea Trier Mørk, hun er jo ikke sådan en, som man sidder og blærer sig med, man elsker i et litterært selskab. Men jeg synes faktisk, at hun er en på mange måder fremragende, både stilist og dokumentarist. Altså den der evne, hun har til at lave ekstrem klar grafik, den går også igen i hendes skrift. Og så er der for mig, som er sådan et 70'er-barn og har haft ræverøde forældre, så er der sådan noget meget smukt i hendes evne til at dokumentere det hverdagsliv, som man levede på venstrefløjen i 70'erne. Dea Trier Mørk, hun tilhører jo den første generation af kvinder, der faktisk bliver økonomisk selvstændige. Og der er nogle meget rørende billeder. Altså jeg synes det her billede, som jeg tænker, er det nogensinde beskrevet før eller siden i billedkunsten? Det er jo ikke bare fødslerne. Det er jo også denne her mor, der kører afsted med barnet på cyklen. Og jeg ser da min egen mor køre afsted til Carlsberg, hvor hun arbejdede i 70'erne. Med mig bagpå, der skulle i udflytterbørnehave. Men jeg ser også mig selv på vej til Weekendavisen med en unge bagpå og en deadline i hovedet og ikke helt plads til at være nærværende over for barnet og alligevel heller ikke helt spot on på avisen. Altså det er jo alle kvinders dilemmaer i dag, men Dea Trier Mørk var måske den første, der tog det dilemma alvorligt kunstnerisk. Altså det her billede, synes jeg jo er, altså det er jo simpelthen sådan et hæftigt billede, ikke? Fordi det er virkelig sådan lige ind i kussen, ikke? Og det er jo sådan en ting, som jeg tit har tænkt over, at vi siger, at børn kommer ud af maven, ikke? Børn kommer ud af kussen, ikke? Altså, og det er det, Trier Mørk sådan helt uforført viser os, som jo i virkeligheden er sådan noget, vores kultur gerne ville hemmeligholde som et mysterium, ikke? Og det er sådan, altså sådan her har vi bare aldrig set de kvindelige kønsorganer før. Altså Vinterbørn, som ligger herovre, var en af de allerførste voksenbøger, jeg læste. Og så har jeg har læst alle Dea Trier Mørks bøger. Og jeg vil faktisk sige, at jeg har læst dem både som sådan næsten barn, og så som voksen igen. Og jeg holder meget af dem på en lidt hemmelighedsfuld måde. Hendes evne til at lave utrolig enkel og alligevel virkelig sigende og intim grafik går fuldstændig igen i hendes bøger. Altså hun skriver ekstremt enkelt, ekstremt intimt og er en helt utrolig god, altså nærmest kan man sige dokumentarist, der virkelig dokumenterer, hvordan mennesker gik og havde det på den danske venstrefløj i 70'erne. Altså der er også noget af det, der giver mig kuller. Det vil jeg lige sige. Altså de her skildringer af de ædle, vilde revolutionstyper, ikke? Indianeren og afrikaneren og sådan noget der. Hvor har der været meget af det i min barndomshjem, og jeg kan faktisk ikke rigtig holde det ud. Nødvendigheden af at skaffe stadig øget afsætning af produkterne jager bourgeoisiet ud over hele jordkloden. Altså denne her plakat, det er jo en illustration til det kommunistiske manifest. Det er en sætning af Karl Marx. Og altså igen, det er jo altså selv mig, der ikke har meget forstand på billedkunst, kan jo ikke lade være med at blive fuldstændig grebet af den der ekstreme energi, ikke? Det er virkelig her, der vivler bourgeoisiet så ud over hele jordkloden. Og samtidig så er det jo også indlæg i en ongoing diskussion af globalisering. Og igen, denne her sådan vilje til på en eller anden måde at få nogle komplicerede tanker ud til folket. Virkelig smadre dem i hovedet med en helikopter, så de kan se Karl Marx. Altså, det kan jo nogle gange være lidt svært ikke at blive misundelig på en generation, som havde en tro, der kunne afsætte sig i en sådan ekstrem energi.
Altså samtidig med, at når man er, som jeg er opvokset på venstrefløjen, så kender man jo også dens bagside med dogmatisme og kedsommelighed. Men der er noget her, som jeg tænker, at vi godt kunne bruge i dag. Og man kan jo næsten komme til at tro, at det er løgn. At der var en tid, at jeg har været barn i en fældepark, der var fyldt med mennesker, der lå og demonstrerede og drak øl. Og på den måde så fortæller det mig også, at den kultur, som jeg kommer fra, faktisk eksisterede.